Hej alle sammen, i dag vil jeg fortælle jer om novellen Babettes gæstebud af Karen Blixen, som kom ud i USA i 1950, men først kom til Danmark i 1958. Det er en smuk og tankevækkende fortælling om tro, kunst og mad. Vi skal både lidt ind på handlingen, karaktererne og de vigtige temaer. Så vil jeg dykke ned i nogle af de interessante punkter. Historien foregår i en lille isoleret norsk landsby i 1800-tallet. Her bor 2 gamle søstre, Martine og Filippa, som har givet deres liv til deres fars stærke kristne tro. De har ofret både kærlighed og personlig frihed, og de lever et normalt, stille og roligt liv uden luksus. Ind i deres liv kommer Babette, en fransk flytning, som de tager ind som husholdning. Babette er stille og trofast, men det viser sig, at hun har en hemmelighed, og det er, at hun har været berømt kok i Paris. Et afgørende tidspunkt i historien er, da Babette vinder 10.000 francs i lotteriet, og vælger at bruge hele gevinsten på at lave en fantastisk fransk festmiddag for de 2 ældre damer og deres venner for kirken. Det bliver et måltid, der forandrer dem, uden de egentlig ved hvordan. Noget af det mest interessante ved historien er, hvordan Babette giver alt op for at udtrykke sin kunst igennem madlavningen. Hun bruger alle sine penge, ikke for at få noget tilbage, men for at give en oplevelse til nogle mennesker, der ikke forstår det. Det kan man se i det her citat. En stor kunstner er aldrig fattig. Det kan man se på grund af Babette, det siger Babette, da søstrene finder ud af, at hun har brugt alle sine penge. Det fortæller os, at hun ikke laver mad for pengene, men fordi hun elsker det. Det sætter spørgsmålstegn ved, hvad rigdom faktisk er, og hvad kunst er værd, selvom ingen forstår den. Et centralt element er konflikten mellem det simple og enkle liv, søstrene lever. Søstrene og kirkefolkene er vant til at fornægte sig. De tror, at nydelse fører til synd. Men under måltidet sker der noget uforventet. Selvom de havde besluttet sig for ikke at kommentere på maden, så begynder de alligevel at føle sig opløftende og næsten lykkelige. Som illustreret her. Det var som en gammel fællesskab, og misforståelse smeltede væk i vinens varme. Dette viser, hvordan maden i sig selv virker som en form for noget. Det er ikke det er ikke en prædike, men måltidet, der giver dem glæde med dem selv og med hinanden. Et centralt tema i Babettes gæstebud er noget, en slags underbetalende gave, som man egentlig ikke har gjort sig fortjent, men noget man får alligevel, som er et tema, der går igennem i Blix forfatterskab. Babette bliver en vigtig person for dem omkring hende, ligesom man ser i andre af Blix's fortællinger, hvor skaberen eller kunstneren spiller en stor rolle i dem. Et andet tema er kunstens kraft, at den kan overkomme sociale og religiøse grænser. Karen Blix selv troede på, at kunst kunne skabe noget smukt i en kaotisk verden, og det ser vi tydeligt her. Babettes gæstebud er en enkel,
men dyb symbolisk fortælling. Når maden bliver til kunst, og hvor nogens gavn bliver til en andens gave. Det viser os, at glæden og religionen ikke behøver at være modsætninger til hinanden, men man godt kan ære Gud med et godt glas vin og et godt måltid. Karen Blixen skriver med elegance, ironi og sans for det eventyrlige. Det er det, der gør hendes fortællinger til noget levende selv den dag i dag.